Det her er Kamlesh. Hun er dalit og bliver betragtet som en af de urørlige på bunden af et brutalt kastesystem. Kamlesh blev skubbet ind i et bål af en gruppe mænd fra en højere kaste, fordi hun tillod sig at gå på den vej i landsbyen, som passerede deres huse. Hun blev forbrændt på 80% af kroppen. Jeg tror ikke, at jeg bare åbner dem her. Hvad er det? Nu er det. Du åbner dem ikke her. Hvad er det? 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 લાવર્ચેટ સે ઈદ મનની કરે લાવર્ચેટ એટલે હું ઓવરટ્રેડસર ઓફ મેન્સકરેટિહેડર મોડ દલિટર ઇન્ક્લુડેર એક્સક્લુઝન ટોર્ચર વોલ્ટેક્ટ સ્લેવરી ઓ મોર ઓ બ્રુડર ફંડામેન્ટલ્સ મે પ્રિન્સિપ્પર્સ ફોર લીહેડ ઓ ઇકે ડિસ્ક્રિમિનેશન સમ આ ગ્રુન્ડલેગને ઈ ઇન્ટરનેશનલ મેન્સકરેટિહેડર્સ લોગિવનિંગ અરે આવરે વન વરને નિન્ને નિન્ડે મક્કલે ઉંગોડા ઇદિના તેટ પેટ્રોલ ઓળિચ કત્તિકી વન പിന്നെ കൂമ്പിനെ കൊന്നു കുഴിച്ചു മൂടി കുളം തോണ്ടുവന്നു. എൻ്റെ ഹസ്ബൻഡിനെ ആ കട്ടയിലോട്ട് ചേർത്ത് പിടിച്ച് വെച്ച് ആമക്കി ഞെരുക്കി രണ്ടു മൂന്ന് പ്രാവശ്യം അങ്ങനെ ചെയ്ത് ചെയ്തല്ല മരിച്ചു പോയത്. അല്ലെങ്കിൽ ഇത്ര പെട്ടെന്നൊന്നും പറ്റത്തില്ലായിരുന്നു. På verdensplan lever der 260 millioner mennesker under forhold, hvor kastediskrimination spiller en væsentlig rolle. Mens størstedelen af disse mennesker lever i Sydasien, hvor de kalder sig selv dalitter, findes der ligeledes grupper af kasteløse i migrantsamfund overalt i verden, samt blandt de fattigste i Afrika, Japan og Yemen. نعم أنا في الآخر اللي إحنا حاجة أنا التنكة ذيك بخمسة ريال نبيها بقى تنكات ونطلب طلبة نعم أنا نقري على أنفسنا نبقوها لنا لا يدرسوا ولا يعملوا أي حاجة واللي والله العظيم إن إحنا نقص قياع نقص غضب على ما حكم ربي سرحت سأب من هذا المطل ضربني لمامو ما عقريناش نخبي لا خدامي مغوطون إحنا ما عشي زهدوش لا بتنحرقنا ولا بتنميتنا. Systemet bag diskriminationen er bygget op omkring den forestilling, at du fødes ind i en kaste, og din kaste aldrig kan ændres. Hvis du er så uheldig at blive født ind i en af de laveste kaster, bliver du betragtet som uren, som et undermenneske og en tjener for dem, der er over dig. ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਿਬਾਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਪਰੇ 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 ਹੋਣ ਗਿਆ ਚਾਹੇ ਨਰਸਾਂ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਡਾਕਟਰ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਾ ਦੇ ਸਨ ਆ ਕਹ ਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਬਰਤਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਭੰਨੇ ਟੁੱਟੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਿਆਨ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਬਰਤਨ ਉਹ ਦੇਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਨਾ ਖਾਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬਰਤਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਖਣੇ ਨੇ ਕੂਲਰ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਣ ਦੇਣਾ ਕਾਸਟ-ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਫਰਹਿੰਡਰ ਦਲਿਤਰ ਇ ਲੀ ਅਦਗੰਗ ਟਿਲ ਵੰਨ ਲੇਹਿਲ uddannelse og andre basale ydelser. Diskriminationen påvirker endda dalitters adgang til humanitær hjælp under katastrofer. Som dalit dikterer din kaste, at du skal udføre de laveste, mest beskidte og ofte farlige opgaver i samfundet, såsom at rense toiletter for afføring, feje og fjerne affald og hårdt fysisk arbejde under slavelignende vilkår. Din status som urørlig ekskluderer dig fra alternative arbejdstyper og fastholder dig i ekstrem fattigdom. Disse dalitmænd er tvunget til at rense byens kloakker. Mange af dem dør som følge af at blive hejst ubeskyttet ned i de giftige gasser fra kloakken. Hold
अच्छा तो आपको पता है दो बंदों की मौत हो गई है अभी ऐसे गिर के उसमें, तो फिर भी आप ये काम कर रहे हैं? पेट के लिए कर रहे हैं, गंदा काम और बुरा लग रहा है। Diskrimination er også udbredt i uddannelsessystemet, og i skolen bliver dalitbørn ofte tvunget til at sidde bagerst og adskilt fra de andre børn. De er længere væk fra læreren og får ikke lov til at deltage i undervisningen på lige vilkår. Det er आपकी यहां कहीं बच्चों के साथ खाने में भेदभाव होता है क्या? हां होता है, लाटो गर्म होता है ना, वहां अलग बैठाते बच्चों के लिए खाने। और किस तरह से अलग बैठाते हैं? मतलब जैसे सारे शर्मा लोग एक साथ बैठते हैं ना, तो मतलब हमारे लोगों को अलग Det dalitbørn bliver ofte fysisk afstraffet og tvunget til at udføre særligt nedværdigende opgaver, som de andre børn ikke bliver sat til. ડોલ લઈને બે જણના જોઈ અને પછી બે ડોલ ન રહી ભરીને અને વારી નાખવાનું સાડા વાગે પછી પાણી દેટ દેવાનું જે ગંદુ હોય ને ફરી સાફ કરી નાખવાનું। Hvis du en dalit kvinde udgør kombinationen af køn og kaste en endnu større forhindring. I Indien og Nepal er dalitter og stammefolk de hyppigste ofre for sex trafficking, og det at være prostitueret anses for at være et nedarvet erhverv. Dette er tilfældet for den unge pige Binita, hvis kaste ikke overlader hende nogen alternativer. Sådan var det, hvad skulle jeg kamme gøre nu? Men nu er jeg ikke der for nogen mere. Ingen. Og hvad det er, kan jeg pågå det, lave pågå det, når jeg er i Nepal, så men ikke i Nepal, jeg er i Filippinerne, så er jeg i Nepal. फेरि जामला भन्ने लाग्छ नि खै अब धेरै पैसाहरू गरेर फेरि जाम मन जागिरी खाम भन्ने त लाग्छ तर पढ्न जागिरी खान त्यस्तै मन लाग्छ तर। Hvis dalitter forsøger at forbedre deres levevilkår, bliver de ofte mødt med voldelig gengældelse fra de højere kaster. For dalitkvinder kan det betyde fysisk afstraffelse, voldtægt og at blive tvunget til at gå nøgen gennem landsbyen. नहीं छुए बच्चा को तो उनको मारपीट किया, राजपूत सब मारपीट किया, घिसीट के मारा, पैर हाथ बांध दिया, आंख बांध दिया, मेरे साथ बलात्कार किया। पहले के दुख याद आता है तो हमको लगता है कि यह धरती तुम फाड़ जाओ जो हम सेम जाएंगे, क्या करेंगे। I flere sydasiatiske lande er der indført særlige lovgivninger for at forhindre overgreb og diskrimination af dalitter, og for at kunne straffe udøverne. Desværre bliver lovgivningen sjældent håndhævet, og dalitter, der forsøger at få deres sager behandlet af retssystemet, bliver i bedste tilfælde ignoreret, og i værre tilfælde tortureret af politiet. Dette var tilfældet i Bihar, hvor en ung kvinde blev dræbt, da mere end 50 bygningsarbejdere skød mod dalitter, der protesterede mod ulovligt kommercielt byggeri på deres jord. जिसका हम लोगों ने जाकर विरोध किया, उसके विरोध करने के उपरांत ऐसा हुआ कि उन लोगों ने गोली चलाना शुरू कर दिया, जिस वजह से जो है कि चार लोग घायल हो गए, एक की जान चली गई। पुलिस की मौजूदगी में ही सारी कांड को अंजाम दिया गया है, इसमें पूरी तरह से पुलिस इन्वॉल्व है। 50-50 नाल राइफल जो है और पिस्टल लेके लोग खड़े हैं, पुलिस देख रहे हैं लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, बशर्ते उसे और कह रहे हैं कि आदेश देते हैं कि गोली चलाओ। ये हरजन है, क्या कर लेगा, बाकी जो होगा हम समझ लेंगे। Når dalit kvinder, børn og mænd tager kampen op for de basale menneskerettigheder, som de fleste af os tager for givet, er det ofte med livet som indsats. De Forenede Nationer har hundredvis af sider med dokumentation for kastediskrimination. Det Europæiske Parlament har vedtaget en resolution, der opfordrer EU-institutioner og medlemslande til at bekæmpe diskriminationen. Og internationale menneskerettighedsorganisationer har flere gange lagt vægt på denne massive globale menneskerettighedskrænkelse. FN-kommissæren for menneskerettigheder har allerede forpligtet sig til
at handle mod kastediskrimination og vil gerne give stafetten videre til os alle. I commit to end caste-based discrimination and untouchability.